Sommeren 2020 blev på mange måder anderledes end tidligere år på grund af coronaepidemien. Mange valgte derfor at holde ferie i Danmark. Med udgangspunkt i Hohenwarde valgte vi at besøge det sydvestlige Sønderjylland. Sønderjylland kunne i 2020 fejre 100 års jubilæum for genforeningen. I løbet af sommeren var der rig mulighed for at opleve teater, koncerter, gudstjenester og den sønderjyske madkultur med videre. Der var med andre ord ekstra mange gode grunde til at besøge Sønderjylland i 2020. Det er umuligt på en uges tid at udforske hele Sønderjylland, men vi håber, at vi med denne video har inspireret til, at du selv får lyst til at besøge denne skønne egn af Danmark. Svend Havsø fra Højer Frivillige Brandværnsorkester fortalte lidt om orkestrets historie, blandt andet at det i 2020 har bestået i hele 95 år. Vi kan øve hjemme på vores station, men vi kommer ikke ud og spille, og vi vil gerne ud og spille. Og derfor blev vi så enige om, at nu tager vi ned på Hohenwarde, og så spiller vi hernede, og så får vi vores pustelrør igennem. Så vi er som sagt 95 år gammel i dag, og vi prøver så at prøve at få det op at stå igen. Ja. Så det er sådan en lille historie af vores, hvor vi hører hjemme. Ja. Tak for det. Dirigent Anne Petersen havde, som det fremgår, fastlagt et varieret musikprogram.
og sådan fortsatte det videre. Højer Kirke er måske den første og ældste kirke i Højer Herred. Den ældste del af kirken stammer nok fra tiden omkring år 1100. Skibet er opført af blandede materialer, forneden granitkvader, foroven munkesten og tuf. Til opførelsen af tårn og korsarme har man muligvis anvendt materialer fra Arnflod Kirke ved Rudbøl, som blev delvis ødelagt ved stormfloden i 1436. Altertavlen er et gotisk fløjalter fra omkring 1425, sandsynligvis fra et værksted i Lübeck. Døbefonten er romansk fra omkring 1250 af sort kalksten, importeret fra Namur-området i Belgien. Prædikestolen er fra 1956. Det er en nutidig, skematisk efterligning af den ældste prædikestol fra 1591. Kalkmalerierne i det nordre sideskib hører til gruppen af murmesterdekorationer. Ved en fremtrædende borgers begravelse blev der under tiden båret skjolde med lys foran kisten. I Danmarks sydvestlige hjørne ligger den lille marskby Højer, kun 10 km fra den tyske grænse, beliggende i Tøndermarsken nær Vadehavet. Højer er en levende by, kendt for sine fine slagtere, kunsthåndværkere, antikvitetshandlere med flere. Overalt tager man mod gæster med åbne arme og yder en god indsats for, at man skal føle sig velkommen i Højer og omegn. Generelt er Højer by præget af gamle huse og gårde fra 17- og 1800-tallet. Højer Mølle blev bygget i 1857 og er med sine 22 meter en af de højeste hollændermøller i Nordeuropa. Helt frem til 1972 var møllen aktiv. I 1974 dannede en kreds af højerborgere en fond, som i de følgende år restaurerede møllen og omdannede den til museum. I 2005 begyndte endnu en restaurering af møllen, som i dag står stolt og knejser over Højer by. Tæt ved Hohenwarde finder vi denne eksklusive butik. Så lige nu er det vist det der. Ja.
Mod vest ligger digerne og skærmer af for Vadehavet, som ved højvande jævnligt oversvømmer dele af marsken. Når der er højvande, stiger vandstanden med omkring 2 meter. Ved opførelsen af det fremskudte dige bygger man en ny sluse, Vidåslusen, som er en lukket sluse. Slusen stod færdig i 1981. Vadehavet er kendt for sit righoldige fugleliv, som mange fugleinteresserede elsker at følge året rundt. Især om foråret og efteråret kommer mange for at opleve sort soflokke på op mod 1 million stære. Lidt syd for højre løber Vidåen vestpå gennem marsken til højre sluse og helt ud til digerne ved Vidåslusen. Højre gamle sluse blev opført i 1861 ved inddigningen af Ny Frederiks Kog og er en åben dobbelt sluse med dobbelte sluseporte. Siden 1861 har højre været beskyttet af et dige. Møgeltønder er med sine 835 indbyggere beliggende 8 km øst for højre. Møgeltønder Kirke ligger midt i byen. Kirken, der kaldes Sankt Nikolaj Kirke, er indrettet meget smukt med et meget smukt alter, bekostet af grev Otto Didrik Lensgreve von Schack. Thank you.
I den østlige del af byen ligger Schackenborg Slot, som i 1995-2014 blev beboet af prins Joachim. Tønder, der ligger tæt ved den tyske grænse, fik allerede i 1243 købstadsrettigheder. Derved er Tønder faktisk Danmarks ældste købstad. I byen bor der knap 8.000 mennesker. I flere århundreder var Tønder en havneby, men grundet konstante problemer med stormfloder, begyndte man i starten af 1500-tallet at bygge diger i området. Tønder Kristkirke er bygget oven på forgængeren Sankt Nikolajs Kirke. Forgængeren blev bygget i 1300-tallet og blev nedrevet i 1591, hvor den nuværende kirke i dag står. Kristkirken i Tønder er en af de kirker i Danmark, der er rigest på gammelt inventar. Dette skyldes den overdådige rigdom, der var i området fra 1500- til 1700-tallet. Emmerlev Kirke hører til egnens ældste. Den oprindelige bygning blev opført omkring 1150. I tårnet hænger to genforeningsklokker. De blev i 1921 skænket af det danske folk og leveret af de smedske jernstøberier fra Aalborg. Ballum Kirke er usædvanligt stor og ligger i Ballum Sogns nordvestlige del. Kirken er opført i 1100-tallet. Kirken er bygget dels af tufsten og dels af tegl, og fremtræder hvidkalket med undtagelse af tårnet, der er røde teglsten. Tårnet har en højde på 104 fod, eller ca. 31 meter. Jeg forestiller mig, at de røde i huderne er brunst, fordi de er sådan set har lyst til hende også, alle sammen. Ja. Men nu skal hun stenes, og så kommer Jesus ind imellem dem, og så siger han: "Den, der er ren, kaster den første sten." Ja. Før dæmningen blev bygget, foregik al transport til og fra Rømø med båd fra Ballum. Havneby er en kystby på Rømøs sydspids ud til Vadehavet. Byen har 270 indbyggere, hvilket gør den til den største by på Rømø. Havnen blev anlagt i 1961-64, og herfra
fiskes der rejer og muslinger. Desuden nyder byen godt af turisme og har derfor mange sommerhuse, hoteller og feriehuse. Sankt Clemens Kirke er opført omkring år 1200 og kraftigt udvidet i 1600- og 1700-tallet. Den er indviet til sømændenes skytshelgen, Sankt Clemens, og er udsmykket med flere votivskibe. Kommandørstenene er gravminder, sat over kaptajner, der sejlede på val- og sælfangerskibe, og andre af 16-, 17- og 1800-tallets rømsere, og fortæller om øens storhedstid. Den smukke og velholdte kirkegård besøges årligt af ca. 80.000 turister. Ribe er Danmarks ældste by. Den ligger i et fladt marskområde, ikke langt fra Vesterhavet, og har gennem historien været præget af oversvømmelser. Ribe Å slynger sig igennem byen, videre over marsken og ud i Vadehavet ved Kammerslusen. Ribe har bevaret sit gamle bymiljø med Ribe Domkirke som dets majestætiske vartegn. Mange tusinde turister fra hele verden valfarter hver år til byen for at opleve købstadens særlige atmosfære.
Løgum Klosterkirke er opført ca. 1225-1325 i senromansk og tidlig gotisk byggestil. Det ses bedst på de rundbuede vinduer i østkoret bag alteret og på de høje, slanke, spidsbuede vinduer i vestgavlen. Kirken er bygget af lokale byggematerialer. Munkestenen er fremstillet af ler fra Løgum Bjerge. Soklen er kampesten fra marker på egnen, og kalken er brændt af muslingeskaller fra Vadehavet. Kirken er, som de fleste cistercienserkirker, indviet til Jomfru Maria. Hendes tegn, Maria-liljen, sidder som kalkmaleri øverst på midtskibets nordvæg. Sønderjysk kaffebord. Mange har hørt om det sønderjyske kaffebord, men de færreste ved præcis, hvad det er. Nogle af kagerne kender du måske allerede. Andre af dem er unikke for Sønderjylland, og endnu andre inspireret af tyske kager. På det traditionelle sønderjyske kaffebord skal serveres minimum 7 slags bløde og 7 slags hårde kager, og meget gerne flere. Velkommen til jer herinde i Lillesalen, som vi kalder den. Der er sønderjysk kaffebord, og velkommen til Hohenwarte i Højer. Vi har lige regnet ud. Kan I gætte, hvor mange vi har haft fra den 2. juli? Nej, 5. juli? 750. Det er helt vildt. Vi er blevet bedt af, hvis Danmark har bedt os om at lave nogle ekstraordinære, så vi lavede to i uge 30 og en i uge 31, og så i dag to i uge 31. Det er helt vildt med folk. Jeg tror, det er det her 100-års jubilæum, der gør, at vi lige pludselig bliver nostalgiske, eller hvad? Nu skal vi have sundhedskaffebord. Og det er dejligt, fordi det er, i hvert fald så er der 21 slags kager. Vi tjekker lige op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bingo, og værsgo og start. Velkommen til Sønderjysk Kaffebord på Hohenwarte i Højer. Og ja, vi snakker dansk, selvom det hedder Hohenwarte, men det er en gammel tysk gård, derfor. Men i hvert fald så, som sagt, har jeg lige fortalt, at det er 750. gæster i dag er på Sønderjysk Kaffebord på en måned. Så vi har, der har stået bagerens ånd, eller bagerens tegn i den her måned, kan jeg godt regne ud. Så har Flemming, han er ved at være rigtig glad for at bage og rigtig skarp til at bage, så jeg håber, at det er lige så godt, som det plejer at være. Jeg har faktisk et par siddende herinde, der har været for 14 dage siden, og så siger jeg, er der nogen af jer, der har prøvet det før? Ja, vi har været her for 14 dage siden, så tænker jeg bare lidt. Hvad sker der for det? Jo, men vi synes lige naboen, eller var det venner, der skulle prøve det. Det er god reklame.
Er det ikke det? Så I har noget at glæde jer til. Og velkommen til alle sammen. Og nyd det, gå ud og kig dyrene. Vi har jo flot forskellige, 15 forskellige dyr og sådan noget. Så det er bare at gå rundt og nyde det. Der er saftvand og vand og en skøn personale, det har der, så vi ser. Og der er noget kage hele tiden. Hvis der er noget af det, der er væk lige 2 minutter, så er vi på vej ud efter det. Vi har styr på, hvem der skal gøre hvad her i dag. Og der er saftvand, der er vand, og der er te derovre til dem, der ikke drikker kaffe. Og hvis der er nogen, der vil købe slås ice eller varm kakao, så kan vi også trynde det frem. Velbekomme der, og velkommen. Bløde kager er alt fra boller, gærkager og skærekager til lavkager. De lægger bunden, så man har stillet den værste sult, når man kommer til de hårde kager. Småkagerne. Der skal gerne flere slags kager på tallerkenen samtidig, og alle kagerne på kaffebordet skal prøves, så man ikke fornærmer hvert endnu. Ja, det er jo.